Jeg er sgu glad for, at de har fået sådan en som dig, Ulrik, på Dagbladet. Jeg har fulgt med i hele din miljøserie. Det er et flot stykke arbejde. Du ved godt, jeg selv er journalist, ikke? De her var egentlig til Aksel. Det er noget eksperimentalt teater på fredag. Ja, livet er sgu for kort til eksperimentalt teater. Kan vi ikke blive enige om det? Jeg har nogle spørgsmål til sagen om Mads Kjeldsen. Ja. Ja, så længe det ikke kan dokumenteres, at Lone er indblandet, så mener jeg ikke, den sag overhovedet berører partiet. Jeg har fået nogle nye oplysninger om, at Lone og Mads har været på luksusferie for verdens børns penge. Det ved jeg ikke noget om. Men det sætter jo unægteligt sagen i noget andet lys. Hvis det altså er rigtigt. Ja, det tror jeg nu ikke, det er. Jeg har tjekket bilagene, og det er nogle ret heftige beløb. Men jeg kan ikke se noget bevis på, at de er trukket fra Mads' firmakonto. Ja, det må du snakke med Lone om. Hele den her sag, den kommer jo ret belejligt for Lones modstandere i partiet. Andre formandskandidater for eksempel. Hvad vil du for eksempel sige til selv og stille op som formand? Aksel Bruun er vores formand. Og så længe han er i live, er der ikke andre kandidater. Men hvis det skulle komme dertil, så har Lone min fulde støtte. Det har jeg sagt før. Og det vil jeg jo ikke sidde og gentage, hvis jeg selv gik efter formandsposten, vel? Du ser altså ikke dig selv som formandskandidat. Det kan jeg godt citere dig for. Taler jeg meget utydeligt? Jeg vil da godt gentage det, hvis du er lidt langsom i optrækket. Lone har min fulde støtte. Og nu synes jeg, vi har jobbet. Det bliver du nødt til at sige. Lone har stadigvæk et snævert flertal i partiet. Og hvis du meldte dig som offentlig kandidat nu, så vil gruppen lugte krig og vælge Lone til formand med det samme, uanset hvordan Aksel har det. Er det ikke rigtigt? Jeg tror, vi stopper. Ulrik, jeg har meget stor veneration over for alle de unge journalister, der kommer herind på borgen. Jeg har set dem alle sammen komme med stiv pik og forside drøm. De har én ting til fælles. De holder et par måneder. Jeg har været her i 22 år. Så skulle jeg ikke give dig et lille overlevelsestip. Næste gang du interviewer mig, så opfører du dig ordentligt. Og du behandler mig med den respekt, jeg fortjener. Du er under mit tag. Er du med? Du har stadig ikke svaret på mit spørgsmål. Det var hyggeligt, Torp. Hils din far. Erik Drejer Jensen. Velkommen til. Vi har mistet Aksel, og det er ikke et sår, der helt lige med det samme. Og Lone Kjeldsen? Jeg har stor sympati for Lone, og er meget trist på hendes vegne. Så jeg ønsker ikke at diskutere hendes privatliv i fjernsynet. Jeg har det seneste prognose her, det ser jo faktisk ud til, at I holder skansen. Nå, gør det det? Det lyder da dejligt. Men skal vi nu ikke lige vente til på tirsdag? Hold kæft, men så du det, så resten er bare skred. Fuldstændig vildt. Det er nok.